Hej, aktionspotentiale. Vi starter ved hvilemembranpotentiale, som er ved minus 70. Så stiger den i spænding op til et punkt, der ikke er markeret her, men som hedder membranpotentiale. Så stiger den til tærskelværdien, som er markeret her ved cirka minus 50. Og herfra, der stiger spændingen så igen op, fordi der kommer natrium plus ioner ind, og der ryger en masse helt. Og så lukker den, fordi der er for mange, eller der er ikke for mange, der er tilpas, og så lukker den, og så begynder en udløsning af, som ikke er Ka, men bare K, plus, kalium plus, som så ryger ud, og ryger så ned til under hvilemembranen, og faktisk ned på minus 90. Og så starter processen forfra.